Vi har jo en af vores aller fornemmeste fisk. Det er jo den, vi på dansk kalder havtaske. Det sjove ved havtasken, det er, at den hedder alt muligt på alle mulige forskellige sprog. På dansk, der hedder den jo havtaske, fordi hvis man nu forestiller sig, at man holder den i munden, så har den sådan en kegleform ned. Den mangler faktisk bare lige en strop for at være sådan en kegleformet taske, der kan hænge ned ved siden af os. Men hvis man bare lige går over på den anden side af Kattegat her, over til Göteborgkysten, så kalder man den en marulk. Og over i Sverige, der kalder man den altså ulken nede fra havet. Hvis man så går til Norge, så lægger de mærke til, at den har den her store, brede mund, og derfor kalder de den en brejflab. Fortsætter man videre over til England, så har den faktisk to navne. I England, der hedder den anglerfish, og det er fordi, den har ligesom to små fiskestænger, der sidder oppe på toppen af hovedet, og der sidder der nogle små lanterner, der glimter. Og når de der små lanterner glimter, så svømmer alle fiskene, småfiskene langs med bunden ud i lyset, og så kommer brejflaben med den store mund og spiser dem alle sammen. Så på den måde fisker den ved hjælp af det der lys. Den hedder også en monkfish på engelsk, fordi at det jo selvfølgelig var den bedste fisk, og derfor så spiste munkene den i faste perioderne, når de kun skulle have fisk. Så derfor hedder den altså både anglerfish og monkfish på engelsk. Hvis man så kommer over til Tyskland, så hedder den en seetøjfel, fordi den jo ser forfærdelig ud med den her brede mund. Og så er spørgsmålet, hvad hedder sådan en på fransk? Og en dag på Brøndums Hotel, så var der en tjener, der var kommet i uføre, fordi han havde franske gæster, og så løb han ind til den daværende direktør, Per Nørgaard, og sagde, Nørgaard, hvad hedder en havtaske på fransk? Og Nørgaard, som aldrig var lang i spyttet, han vendte sig om, og så sagde han, du kan jo prøve med Louis Vuitton de mere. Det er jo naturligvis en direkte oversættelse af havtaske fra dansk til fransk. I virkeligheden så hedder havtaske på fransk La Lotte. Men historien er god, og jeg har været så heldig selv at kunne bruge den ved et selskab for ene Louis Vuitton-kunder, som blev afholdt i uge 29 her i Skagen.